Yes, vi optager lige med det glas her. Og action. Og velkommen til Mokko TV. Jeg er John, YouTuber. Klokken er 9:55, og jeg er vågen 8:30. På en eller anden måde har jeg så fået sat mit vækkeur til 9:45 9:45 i stedet for 8:45, det ved jeg ikke hvorfor. Men den her video, det er en nummer par 50. I mine videoserier jeg forbereder mig til coronavirusudbrud i København. Jeg har følt mig lidt forkølet de sidste par dage, så jeg de næste 14 dage bliver jeg hjemme. Det er også mig, som skal tage hensyn til min omgivelser. Det er jo ikke kun min omgivelser og andre mennesker, der kan smitte mig. Det er også mig, der kan smitte andre. Jeg tror dog ikke, jeg har noget corona. Jeg har det bare, som jeg plejer at have det. Jeg føler mig forkølet af nys og sådan ting. Men så skal man altså, når vi har den her coronavirus smit, når man føler sig forkølet og snottet og sådan nogle ting, så skal man altså ikke gå ud i butikker, så skal man tage hensyn til andre. Og mit vejrtrækningsproblem, det har jeg altså hele tiden. Det er noget, jeg har hele jeg er overvægtig, jeg har røget cigaretter. Jeg har røget cigaretter 30 år. Men jeg har toiletpapir, jeg har mad nok til mange måneder, det har jeg. Men jeg kan købe mad online, det kan jeg. Men så skal jeg så lige have nogle flere penge. Jeg har ikke nogen penge på min bankkonto nu. Min bankkonto er tom. Jeg har 500-600 kroner kontanter. Men det kan jeg selvfølgelig ikke bruge nu, når jeg skal ned. Når jeg ikke går udenfor. Jeg går ikke ned i bageren. Jeg går ikke ind i butikker og sådan noget. Det eneste, jeg er lige ude nu, det er at tømme min skraldepose en gang imellem. Og så vil jeg tømme min postkasse. Og om 14 dages tid, så skal jeg ved at vaske tøj igen. Så... Men jeg går ikke i butikker lige nu og køber mælk og bager og sådan noget. Jeg tager lige en pause, som sagt. Jeg har jo følt mig forkølet nu. Men det er så fredag den 13. marts. Nu klokken er 9:55. Om 25 minutter, så bliver de nye tal for antal smittede op. Så jeg skulle selvfølgelig nok have vendt, men nu laver jeg... Jeg laver den her video nu. Yes, men... Antal officielt antal smittet, det er stadig 674. Antal smittet 674. Og i går midnat blev der vedtaget de nogle ekstra epidemilov. Det gjorde det. Og folk kan tænke det. Der er blevet lavet en masse ting nu, men altså det her aktierne falder har faldt historisk meget i går. Det her video her, det er ikke en video, der skal dække al coronavirus udvikling i hele Danmark og i hele verden. Sådan ting. Jeg har altså noget, der er koblet det til YouTube. Det her video, det er bare mig, YouTuber John, som forsøger at overleve her i min lejlighed. Jeg kan selvfølgelig godt snakke om, hvad der er sket. Der er sket en masse ting, men jeg har ikke tænkt mig at sidde hver eneste gang og opremse, hvad der er sket. Der er masser af ting, der er aflyst. Dronnings har aflyst at holde sin 80-års fødselsdag, for eksempel. Og ja, der sker så meget hele tiden. De sender også live. Danmarks Radio sender live mange dage, hvad der sker. Minut til minut er muligt. Jeg har ikke tænkt mig at sidde og remse alt det op. Men den der John Hopkins-listen, den virkede ikke i går. Det er også derfor, jeg laver den her nu. Fordi den her liste, jeg ved ikke om det er, jo, Danmark, 617, men vi ligger faktisk højere. Var det ikke 647? Jo, officielt taget 674, næsten 674. Så tallet for Danmark er altså ikke... Så ligger vi altså helt op over Schweiz. Yes, om 20 minutters tid, så bliver det næste tal.
Det gør alle de andre jo også. Men Danmark ligger altså ved at være oppe i toppen nu. Det gør vi. Kommer over Schweiz. Over cruise, kommer cruise ship. Yes, vi kommer op i snart top 10. Der er vi. Så, men Italien, tal for Italien er stadig ikke opjusteret. Det er stadig 12.400. Men Kina påstår, at de ikke har nogen... Men de der tal for Kina, det kan man altså ikke sige. Kina påstår, at de kun har 6 smittede eller sådan noget lignende. Men de der tal kan man nok ikke stole så meget på. Åh ja, du kan prøve at se. Frankrig op på 2.300. Og Spanien også. Tyskland over 2.000. Og USA nærmer det sig 2.000. Norge nærmer det sig de 1.000. Schweiz nærmer sig 700, og Danmark rører nok over, ja, 700-800 i dag. Sverige 600, og Østrig over 300. Yes, Australien er 130, men det er jo Grækenland er 100, men der er jo rigtig mange i Grækenland også på flygtninge nede i... der er en stor flygtningelejr her i Rhodos eller andet sted, Lesbos. Yes, der er ikke, altså fra Tyrkiet til nogle af de græske øer her, er der så ikke særlig langt. Det er derfor, de sejler over gummibåd, de kan jo simpelthen se over til, der er med en 10-15-20 km nogle steder. Der kan man sagtens sejle over en gummibåd og jolle. Yes. Men jeg skal også spare lidt på min harddiskplads, det skulle bare lige være sådan en kort video. Jeg vil bare forsøge at komme igennem en dag. Jeg kan lave en til i aften måske, hvor tallene bliver så opdateret to gange om dagen, tror jeg. Først om formiddagen, der ved 10-11-tiden, 10.30 eller sådan noget, og så kommer der en opdatering igen kl. 17.30 eller andet. Sygvis kommer der noget pressemøde igen, og de vil holde igen. Jeg har altså ikke tænkt mig at rigtig mange gange hver eneste dag lave video om det her. Og pressemøder og alt det ting. Det er noget, der vil komme flere hundrede af sådan nogle pressemøder. Og, yes, jeg vil bare fortsætte min dag nu. Og se Netflix. Yes, cut.